Folkens, og velkommen tilbage til en ny video her på det Danish Potato DK. Jeg synes faktisk det er ret fedt, det seneste respons jeg har fået på min video her på kanalen. Det er 5 dage siden jeg har uploadet en video, og jeg lovede jo selvfølgelig at uploade hver eneste dag, men jeg har haft mega travlt på jobbet og så videre. Det er ikke en undskyldning, men vi er endnu en gang tilbage i Farmsimulator 2019 her denne fredag, og det er Kristi Himmelfartsferie, så jeg kommer til at lave en masse videoer her hen over weekenden, så jeg håber selvfølgelig, at I vil følge med, og hvis I synes, det er fedt, at jeg igen er tilbage på kanalen her, så må I meget gerne smide et like, og jeg håber seriøst, at vi kan få 10 likes på den video, og igen, hvis I har nogle venner, eller kender nogen, som ikke kender til kanalen her, så må I meget gerne dele min video, og så få dem til at subscribe til kanalen. Jeg har et mål om at nå 2.000 subscribers i 2020, så det skulle være opnåeligt, hvis I gerne vil hjælpe mig på den vej. Så kan det blive til noget stort det her, det kunne være rigtig, rigtig fedt. Så selvfølgelig, subscribe, hvis I ikke har gjort det, og smid et like på videoen. Vi skal i gang med at kigge på nogle nye mods i den her video, så vi går simpelthen over i de seneste mods her. Og jeg har faktisk downloadet den, jeg vil i gang med at kigge på, og det er en Massive Fusion 8140, eller 8140, jeg vil kalde det 8140, eller 8140, eller 8140. Den er fra en modder, der hedder NekoDu55, og den koster 65.000 euro, den har 160 heste, den kan køre 40 km i timen, du kan skifte dækkene rundt, eller hjulene, til 11 forskellige trælleborghjul, 8 Michelin-hjul, 2 Mitas-hjul og 1 Nokian-hjul, eller Nokian, ikke Nokia, men Nokian, jeg ved sgu ikke lige hvad det er. Jeg kan ikke lige finde ud af, hvad man kan sige det. Så kan du også putte modguard på, altså frontskærm eller forskærm, og så kan du også have forskellige animationer inde i din kabine. Så jeg har downloadet den her, og jeg tænker egentlig, at vi skal ind i vores save game, og så skal vi have deselect all, select all, og så tager jeg lige seasons væk, så jeg ikke får sne hen, når jeg skal i gang med at kigge på den. Sådan der. Og det tager ikke så lang tid for den at load, men hvis I endnu ikke har liket videoen, så må I meget gerne gøre det. Det kunne være rigtig, rigtig fedt. Og der kommer også, som sagt, nye videoer senere i aften. For jeg vil tilbage med nogle flere videoer her på The Danish Potato DK. Og det er sådan set bare at gå i gang. Der er masser af content at lave her på YouTube lige for tiden. Der kommer mega mange nye mods og så videre. Så vi er inde i vores map her, og jeg tænker egentlig, vi hopper ind i shoppen. Den er at finde i medium traktor. Den er rimelig stor. Jeg synes, den er mega ond. Jeg ved ikke, om det er... Der er sådan... Jeg vil sige, en af mine yndlings ældre Massive Fusion, det er en 8480'er. Jeg ved ikke, om I alle sammen kender den. Massive Fusion 8480. Det er de der... Der er nogen, der kalder dem russertraktoren. Men jeg ved ikke, om de er fra Rusland. Men de lyder så sindssygt onde. Jeg vil bare sige, de lyder så vanvittigt ondt, de der 8480'er. Og der er nogle stykker her i Danmark, der stadigvæk kører med dem. Det er bare sådan... Det er sådan lidt, eller... Jeg vil sige, jeg vil faktisk sammenligne den lidt med 8530'er eller 8530'er fra John Deere. Det er sådan lidt samme stil, synes jeg. Den der 8480'er. Det her, det er sådan 8140'er, så den er noget mindre. Den har heller ikke så mange heste, men stadigvæk. Jeg vil lige prøve at tage uden... frontskærm her, og så prøver vi også lige at tage en med tvillinghjul. Vi tager lige trællebord her. Twin wheels, yes. Og without front fender, yes. Vi skal ikke have nogen frontskærm på. Lad os lige prøve at fyre ind i shoppen her, eller ind i billedet. Det kunne være rimelig fedt. Jeg har købt mange af dem. Hvad sker der? Okay. Vi har simpelthen en hel lineup her. Jeg tror faktisk, jeg har en ude i marken, så jeg har nemlig lavet review også til min engelsk kanal. Tiden den er lang, eller der er ved at være aften faktisk her i spillet. Det er det faktisk også i virkeligheden. Jeg tror faktisk, tiden er meget det samme. Nej, den er 8.48 lige nu, når jeg sidder og optager den her. Videoen her kommer online lige om, jeg tror, det tog om 20 minutter. Så når I ser den her, så er det 20 minutter siden, jeg har filmet den, hvilket faktisk er ret sejt. lad os prøve lige at fyre over i den, vi har oppe i marken, så. Jeg tror faktisk, jeg har en havre på. Ja, den var lige her. Jeg skal lige skifte tilbage til den. Der. Jeg har sådan 6 meter havre her bagpå. Og det klarer den faktisk meget fint med de 160 heste. Den behøver ikke, den her havre her, den behøver ikke mere.
Oh, hvad er der sket? Kornet, det skulle det der kommer tilbage. Nå. Sådan der, så er vi simpelthen i marken med den. Og hvis vi lige går ind, ja ja. Det her, det er livet. Sådan lige omkring 13-14 km i timen, lidt over 14 km i timen, sådan på en god aftensdag. Det tror jeg ikke, vi skal klage over. Og så er nok nogen af jer, der spørger, hvorfor havrer du helt nyt eller høstklar havre ned? Og det vil jeg bare sige, det gør jeg simpelthen heller ikke. Jeg vil sådan set bare prøve at vise den her frem. Sådan, så selvfølgelig skal det ikke havres ned, men det gør jeg så alligevel, fordi jeg alligevel vise maskineriet frem. Og I kan se, at det kører bare. Det kører det ud af. Det gør det godt nok. Det spiller faktisk max, vil jeg kalde det. Den gør det også. Den gør det godt med den her 6 meter. Det gør den sgu. Helt sikkert. Det er 100p, at den bare kører. Og bare fortsætter. Det synes jeg virkelig, at det er mucha gratis, eller det er ligesom det skal være i hvert fald. Jeg kan også se her, at den arbejder bare 15 km i timen faktisk lige der. Det er fordi vi kører lidt ned af marken nu, eller ned af bakken, så den kører lidt hurtigere der. Og den kan som sagt, den kan køre 40 i timen, når vi giver den fuld døgn. Hvilket jo i sig selv er en ret god hastighed. Så vi kører lige her ned igen. fuld hæn, mand. Jeg tror faktisk, jeg har jeg lys på. Nej, det har jeg ikke. Hvis det er noget lys på her. Ja, det vil blive mørkt, som sagt. Så jeg skal bare have fuld hæn på lysene. Åh, oh, hvad laver jeg herovre? Det var ikke... Det er ikke meningen, jeg skal køre det hele ned og smadre det hele. Men det gør jeg nu alligevel. Jeg ved ikke, hvorfor. Men det er så også lidt dumt. Sådan der, så har vi lige fortaget det. Bum bum. Bum. Åh. Åh, satan da. Hold op. Det går virkelig... Altså, det er virkelig bare fuld skrue her. Hold nu op, mand. Fuld hand. Altså, jeg ved ikke, hvad I synes om den her 8140, men lad mig få at vide ned i kommentarfeltet, hvad I synes er den fedeste traktor fra Mads Fersen. Det kunne være rigtig fedt lige at få jeres meninger om det. Som sagt, 8440'eren er klart en af de fedeste, jeg synes, Mads Fersen har lavet. Og så er selvfølgelig OG, det er 35, Mads Fersen 35. Den spiller bare. Det er også en af de første, jeg lavede, mener jeg. Fordi jeg begyndte at arbejde, altså Fersen begyndte at arbejde sammen med Massey Harris. Jeg mener, det var en af de første lavede, det var 35'eren.
Jeg skal lige sige, at her på gården, der er en 35'er i det virkelige liv. Vi har også haft en del TE20'ere, TEA20'ere, de grå færger, de spiller også bare. Så ja, det er egentlig det for den her video her. Tak fordi I så med, og husk at smide et kæmpe like, og selvfølgelig subscribe til kanalen, det vil være super fedt. Ellers så ses vi i næste video. Hej hej!